Hej Andrea, det er dine 2 søstre, og vi tænkte i stedet for et indslag, så vil vi lave en lille overraskelsesvideo af din konfirmation. Ja, og det er noget, du kan kigge tilbage på i flere år. Og sådan er folk ikke er mere. Vi elsker dig! Nå Andrea, hvad er vi i gang med nu? Makeup. Din makeup. Og hvem er din makeup-artist i dag? Felipe. Og din hårartist? Felipe. Og din guider? Felipe. Så er vi i gang med at gøre os klar. Fuck, vi ser brune ud. Jeg ser virkelig cool ud. Jeg ser mega flot ud. Nej. Nu står vi her med forældrene. Hvordan har I med, at Andrea hun skal konfirmeres? Bitter. Product placement. Nu står vi her med forældrene. Hvordan har I det med, at Andrea skal konfirmeres? Jeg tænker mere, hvordan Gud har det. Det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tænker bare, at det kan ikke passe, for vi er jo ikke blevet ældre. Og det er jeg. Er I i en bil, eller hvordan? Så er vi på vej til kirken. Ja. Andrea er nervøs. Nej, hvor er I små. Jeg har lagt videoen også. Nå! Får du lyset? Farmor, har du et godt råd til Andrea? Ja, jeg vil ønske for Andrea, at hun går ud i livet med glæde og tager imod det, der byder sig undervejs. Andrea, hvordan har du det inde i kirken? I'm nervous as fuck. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i dåben har genfødt dig ved vand og helligånd, og skænket dig syndernes forladelse, han styrket dig med sin nåde til det evige liv. Jeg er også glad for, at vi var der. Nå, Olivia, hvad har vi lige lavet? Vi har lige holdt Andreas konfirmation. Ja, Andrea hun er lige blevet konfirmeret. Ja. Og det gik jo super godt. Og hun sagde, det gjorde vi ikke. Hun så meget, meget bange ud, da hun gik ud alene. Ja. Men det er fordi, jeg har sagt til et overvejelse til faceplan, når du kommer ud. Du får mig. Hun bare kommer gående rundt. Og alle var kigge på hende. Men det er okay. Ingelis, kigger du der? Ikke kigge på hende her. Så står vi her med Tim. Tim, har du et godt råd til din guddatter? Hej Andrea, stort tillykke med dagen. Og mit råd er klart, at du skal holde fast i din gudfar. Ham har du været mega heldig med. Så lover jeg også, så holder jeg også fast i dig. Allermest til i dag. Vil du ikke sige det? Eller Nej, jeg ser alle gæsterne. Fantastisk. Tilmeldt jer, at jeg holder tale i 2 timer og 45 minutter. Og jeg har givet jer den mulighed for at komme med nogle indslag, og så vil der være et fradrag i min mængde af taletid. Og derfor har jeg også bedt om at komme lidt senere på i programmet med min tale. Det ville være umuligt, hvis jeg først startede med at tale 2 timer og 45, og så lave det om senere. Så vi gør det, at vi faktisk lader hendes søde søskende komme. Så står vi her med onkel Anders. Hvad er dit råd til konfirmanden? Hej Andrea, du skal blive ved med at være dig selv, og du skal overhovedet ikke gøre det, alle andre tror. Det er bedst. Yes. Skal jeg sige, hvem jeg er? Ja. Okay. Hej Andrea, jeg er jo din kusine, din ældste kusine. Og selvom at du har lyst til at tage en høj uddannelse, så behøver du ikke altid. Det er nogle gange, så det er bare rart at bare leve. Så har vi Ingelis. Ingelis, har du et godt råd til Andrea? Det har jeg. Andrea, du skal fortsat være nysgerrig. Lige meget om der er nogen, der siger, at du er nysgerrig, så bare vær nysgerrig. Bevar din humor. Humor er meget vigtigt. Og så skal du egentlig bare sætte højt og flot på, hvad andre mener om dig. Fordi du er god nok, som du er. Som storesøster med både 4 og 8 års mellemrum, så er det meget tydeligt en dag som i dag, at I kommer til
at være mine første børn. Så når jeg er lidt irriterende og beder dig tømme opvasken eller gå to med Valder, så er det så bare fordi, du er min lille pige. Og jeg har jo, sorry to say, men jeg har været tredje forældre, og det er men hvis der er et råd, du skal lytte til, så er det sæt farten ned. Og det er faktisk til alle unge mennesker. Sæt nu farten ned. I har hele jeres liv til at være voksne, og I har kun nu til at være børn. Jeg glæder mig til at se, hvad fremtiden bringer dig, og jeg er sikker på, at du bliver ved med at gøre stedet. Hej Andrea. Hello. Jeg har lige holdt tale. Sødeste tale til dig. Og nu skal vi til at spise hovedret. Og jeg vil gerne sige, at jeg har fundet ud af ting om dig, som jeg ikke vidste om dig. Og det er bare dejligt, at du er så kreativ og tegner på alt og alt. Det er godt til dig. Bliv ved med det. Ja. Kære gæster. Kære Andrea. Kære Træsko. Det er jo sådan, at Andrea er den yngste, Filippa er trin, Olivia er træt, Andrea er træsko. Hvad tror du, Andrea bliver, når hun bliver voksen? Jeg tror, hun bliver politibetjent. Hvordan vil du beskrive Andrea med 3 ord? Sjov og smilende. Hvem tror man bliver kaldt AD? Hvem tror man bliver kaldt Andy? Jeg forsøgte mig kortvarigt med Andy, men jeg synes bare, det passede godt til, at den var så super cool med Maja, hun kalder dig Anse. Det var rigtigt. Juhu! Bum bum. Se nu klokken kom i gang. Bum bum. Så snil kan ende denne sang. Bum bum. Og hvis du snyder lidt, min ven. Bum bum, så tager vi første vers igen. Bum bum. Og andet, tredje, fjerde med. Bum bum. Så får du bare ikke fred. Bum bum. Og se hvor vi har pyntet dig. Bum bum med hjerter i, hvor er du sej. Bum bum. Det må være den der kysseløs, der går. Måske kan man svare måske. Jeg troede vi skulle være de første kærester på månen. Jeg troede vi skulle være de første kærester på månen. En af grunden til, at du gerne ville det, hun sidder her, det var fordi du gerne ville have Emma med til festen. Og så sagde jeg jo, at det er også okay, fordi Emma og dig har været rigtig gode venner i så mange år, og kommer også til at være det i rigtig mange år. Og så er måske resten af livet. Okay. Nu står vi her med Nana. Og hvad skal jeg sige? Om 10 år, eller et godt Tager du et godt råd eller 10 år? 10 år. Okay, 3, 2, 1. Nu står vi her med Nana. Og jeg vil forudse, hvad der sker om 10 år, Andrea, med dig. Om 10 år tager vi stadigvæk på vores U20-tur. Du spiser stadigvæk toast og pommes. Men der vil I også gået i alkoholen. I har jo ligesom i år, 2026, taget jeres første, godt nok alkoholfri, men I har taget jeres første shot.
Og jeg er 100 på, at det kun bliver vildere herfra. Nu står vi her med August. Og om 10 år, der er du blevet borgmester på Lolland. Lolland Falster. Hele kommunen. Og du styrer simpelthen bare showet. Som 23-årig. Som 23-årig. Ja. Introducerer mig mig. Nu står vi med din ældste søster Filippa. Hej Andrea. Mit gode råd til dig kommer også lidt i min tale, men det er slow down. You're doing fine. You can be everything you want to be before your time. Og YOLO. YOLO. Den kommer lige fra hjertet af. Så synes jeg faktisk, I skal sætte jer ned, så Andrea kan. Så står vi her med din fætter og kusine Marie og Peter. Hvad har I at sige til Andrea? Jeg vil bare gerne sige slow down. Der er ingen grund til at skynde sig. Du behøver ikke løbe om kap med nogen overhovedet, eller hælde op på nogen. Hele verden venter på dig. Du skal bare tage det i din egen tid. Så står vi her med Miriam. Yes. Og jeg har valgt, at jeg skal komme med et godt råd til dig, Andrea. Og mit råd til dig, det er, som Andy Warhol altid sagde, der er en god ting med en lille by, det er at komme væk fra den. Man må godt komme tilbage igen, men kom væk og opleve verden og se noget andet end Lolland. Og hvis du så kommer tilbage en gang, så er det jo fordi, at det er det, du gerne vil. Og hvis du så ikke lige ved, hvad Andy Warhol er, så er det det næste gode råd. Det er godt at finde ud af. Kære Andrea, jeg sidder her med Mette. Det er hende, der styrer alting. Det er ligesom med dig. Det er også moren, der bestemmer alting. Og så har vi også Tobias med. Det er ikke mig, der taler. Nej. Der er tre vigtige ting i dit liv, som jeg har oplevet, eller vi har oplevet. Og den første ting var, dengang du tænkte, at du var en hund og gerne ville spise hundemad. Det fandt du hurtigt ud af, det var måske en dårlig plan. Nej, det var faktisk kattemad. Ja, det troede jeg også, men hendes mor siger, det er hundekiks. Nå. Jeg oplevede det også med kattemad. Der fik hun i maven. Og den anden ting, det var, da lige for nylig i Mauritius, hvor du ked af, at du ikke med på ferie. Og du skulle til en eller anden festival, og så skulle du have nogle penge. Og din mors og fars telefon virker ikke. Og jeg havde 40 gæster, der skulle et eller andet hen, men din mor synes det helt rigtige var, at jeg skulle være den, der ligesom kunne hjælpe med at mobile overføre nogle penge til dig, så du kunne komme til en festival. Den sidste ting er jo, at ofte så giver man råd til konfirmander. Men jeg har oplevet dig, som er hende, der giver råd til dine store søskende. Og det er ikke sikkert, at du selv kan huske det, men det kan din far forhåbentlig, kan din store søskende også huske det. De sidder bag i bilen, og din far kører. Og I snakker lidt omkring, hvordan man får sin vilje. Og så sidder Andrea og belærer Olli og Filippa. Nu skal I høre. Når far ikke helt høfter, så skal man bare sige, far, far, far. Og det sker, mens Frida han kører bilen, og så forklarer hun sådan set bare lige, hvordan man får sin vilje. Så råd er ikke kun noget, man giver til konfirmander, det er også noget, man får af dem. Jeg tror, det er det bedste råd, du har givet til din søster. Det er godt. Det er dig, der gør det. Er det mig? Ja. Ja. Hej Andrea. Tak fordi vi måtte komme med og fejre dig på den her fantastiske dag. Håber du har haft en lige så skøn dag som vi har. Og så har vi jo 2 super gode råd, som går igen hjemme hos os. Første det er, Ja. nogen tager det tungt, andre tager det lettere. Lad være med at tage livet så tungt. Ultimativt må der være 2. Og det andet råd er et af Jens' bedste. Ja, det er mit bedste råd, det er. Husk, at eksamen er en festdag for den forberedte elev. Nu har vi spist dessert, og det var super lækkert, og nu får vi gammel gave. For første gang ever, og det smager godt. Skål på Andrea. Nu sidder vi her med Gustav, der skal digte din fremtid om 10 år. Ja, jeg tror, du kommer til at være McDonald's-leder i Marokko. Jeg tænker, det er planen. Og det er bare det, hun skal lave? Ja. Okay. Så sidder vi her med Rasmus. Har du et godt råd til hende? Ja. Lad være med at se op til folk på sociale medier. For det er sjældent sandheden. Så følg din drømme. Det er i hvert fald dit bedste råd. Og du bliver 100% komiker. Det er jeg sikker på. Så kæmpe skud. Og tak for en god dag. Så sidder vi her med Cecilie, der også vil finde ud af, hvad der sker om 10 år. Om 10 år, så er du i gang med at uddanne dig til jordemor. Vi sidder lige med Cecilie igen. Ja. Jeg vil gerne lige ændre mit svar til om 10 år, så er du ansat af mig, og så laver du vipper og bryn. Og min virksomhed hedder By Rivoli. Ja. Meget opfindsomt. Follow and subscribe. Eller. Så står vi med Torsten. Kære Andrea,
Hør efter, hvad din storesøster siger til dig, og ellers følg dine mavefornemmelser. Så står vi her med Sten, og Sten vil... Hallo. Jeg har svaret på det. Hvor er du der? Jo, jeg svarer på Olivia. Nu stopper I. Sten, har du et godt råd til Andrea? Kom nu, Emil. Det er jeg ikke god til dig. Hallo, og så står I her. Ej, prøv at vente lidt. Jeg troede, at hun ville være politibetjent. Ja. Politibetjent? Nej. Jeg tror, hun skal læse ligesom du skal læse. Ja. Men bare til hvad det ved jeg sgu ikke. Så sidder vi her med Kajsa. Hej Andrea. Tusind tak for en flot konversationsdag. Det var en fornøjelse. Jeg er blevet bedt af din søster om at komme med et råd eller to, hvis jeg havde det. Og jeg vil sige, at et af de vigtigste råd, det er jo, at livet er en lang rejse. Og den, der begår flest fejl, er også den, der vinder. Så begå en hel masse fejl. Lær af det. Så ved lige. Bare altid sørg for at opføre dig pænt og være høflig og nedkommende. Så er jeg helt sikker med dine talenter. Så har du et spændende liv foran dig. Ja, tak. Så står vi her med Jakob. Kære Andrea, du skal stole på dig selv. Det er det vigtigste i livet. Du er din egen chef. Det er dig, der bestemmer. Det er dig, der sørger for, at dit liv bliver stort og godt. Ha' det godt. Så har vi fået pizza. Jeg har lige noget til. Pizza. Må vi være med herovre? Så har vi fået pizza. Nanne har givet mad til alt omkring sig. Vi har fået pizza. Hey. Du har fået jalapenos på din pizza. Og salat. Frivilligt. Det har jeg faktisk. Det her salat er ikke kommet på frivilligt. Nu kommer mor og Olivia. Tak for at introducere os. Hun skal bare blive ved med at være den, hun er. Lad os prøve igen. Mor, hvad er de gode skruer til Andrea? Det er sjovere at vise sne der, så viser hun. Gro? Du kan ikke sidde der og bare sidde og råbe derfra med pizza. Gro, hvad er dit råd? Gro, har du et godt råd til Andrea? Det kan kun være blandt det sten. Lav ikke de samme ting, som dine to søskende har gjort. Ikke den ældste i hvert fald. Nej, nytår. Bare to. Nej, jeg er sindssygt, mand. Det glemmer jeg. Nej. Hvis hun bliver ligesom dig, Olivia, så kan det kun gå godt. Ja. Så står vi her med Jan Lund. Hvad har du at sige til Andrea? Kære Andrea, nu har du gennemført gymnasiet her, og du har flyttet til København. Du har modsat din storesøster og overtaget din far til at købe en lejlighed, så du så er flyttet ind i deroppe på. Og her hvor du læser til arkitekt, så kommer du cyklen over til Christianshavn til arkitektskolen, og alt er godt i København og bor i din dejlige lejlighed. Så fuld tryk på herfra. Du skal nok blive en god arkitekt. Nu står vi her med Vega, som har skrevet en tale til Andrea. Jeg har faktisk slået mig selv, at jeg ikke vil fortælle om alle de vildeste ting, vi har lavet sammen. Men lidt alligevel, for vi har altså lavet virkelig mange ting sammen. Noget af det bedste hvert år er helt klart vores skitur. Jeg glæder mig seriøst hele året til den uge, hvor vi står på ski sammen. Og det er også der, hvor de fleste skøre ting sker. For eksempel, da vi fik snydt vores sødre til at købe virkelig mange kinderæg, eller dengang vi sagde, at vi tog hjem, men i virkeligheden bare tog skiliften op igen og gemte os for dem. Og bamsemaskinen. Der har også været lukket mange penge ud af dem til. Og hvis fædrene ikke helt markerer ret, så ved vi jo begge to præcis, hvad der skal gøres, for de knækker. Det er faktisk dig, der har lært mig vilde tricks. Man skal bare begynde at græde lidt, og så giver de op. Jeg elsker altid at være sammen med dig, både på skitur og når du kommer hjem til mig. Og jeg glæder mig til at komme over og besøge dig. Du er verdens bedste veninde, og jeg er virkelig glad for, at det er lige præcis af dig, jeg har delt så mange sjove og skøre minder med. Low-key, tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får den bedste dag nogensinde. Jeg elsker dig. Nå. Her står vi jo så med Emma, sjovt nok. Hvad har du at sige, Emma? Stort tillykke med i dag. Det var virkelig fortjent det, og bare vi vil være værd selv. Ja, jeg elsker dig. Hej,
filmer der, så du kan jo være få styr på det hele. Yes. Ja. Men skynd jer lige, ikke? Ja. Ingen hedder vinke til De fatter jo ikke, hvad jeg laver. Det er kunst, det her. Kunst. Så er vi på vej væk fra din konfirmation. Ej, vi er på vej videre. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Nana, hvad laver vi nu? Woo! Vi er kommet hjem, og vi har set jeres house for the first time in many years. 10 år, 12 år. Ja, det er crazy nok. Ja. Men det her er altså afslutningen på din konfirmation, og vi vil bare sige tak for denne gang. Dag. Stay you, don't be old. Be you. Slow down, have a nice life. Så far, konfirmationen er næsten over. Hvad har du at sige? Jeg har set, at det har været en super god dag, og Andreas gæster har været mega søde ved hende og ved os. Og der hvor vi var på Skovvejgården, det var virkelig vellykket med mad og drikke og ja, hyggelig stemning hele vejen igennem. Et godt råd til Andrea, det er, at hun skal blive ved med at være sig selv, men mest af alt så skal hun tro på, at når hun får stillet opgaver foran sig, som hun skal løse, så er det til at udvikle hende, ikke for at irritere hende. Ja, tak. Så er der også andre. Så står vi her med Data Larsen. Hej. Jamen Olivia, Nej, om 10 år. det er Andrea. Så står vi her med Data Larsen. Hello. Og Andrea, om 10 år, det vil så sige, når du ser det her lige om lidt, om 10 år måske, jamen så har jeg en formodning om, du muligvis er på universitetet. Jeg kan jo ikke svare 100% sikker på det, men noget af det, du er meget nysgerrig på, det er generelt om livet. Universet. Hvor kommer vi fra? Og så kommer det her, når jeg siger 42, så på et eller andet tidspunkt, så vil det undre dig over, når jeg siger 42. Hvad mener jeg så med det? Men det kan du finde ud af, hvis du virkelig går i dybden. Men der er noget, du er så nysgerrig, så selvfølgelig vil du gerne vide livet, hvorfor, hvor kommer vi fra, hvor skal vi hen og sådan nogle ting. Det er der, du er om 10 år. Hej! Så står vi her med Fester Malin. Hej Andrea. Tak for en dejlig konfirmation. Det har været en virkelig fin dag. Jeg tænker lidt, hvordan det kommer til at gå det næste år, når du bliver stor. Hvad du vil lave, når du er færdig med skole. Jeg tror, måske kommer du til USA, som du drømmer lidt om. Selvom vi også kommer til at savne dig meget, hvis du så er altid langt væk. Måske du skal lave noget, der er kreativt, og du skal nok også ud og stå på ski, ligesom din storesøster. Når du holder sabbatår, før du finder ud af, hvad du vil være. Så tak for en dejlig konfirmation. Så har vi nogle sidste ord fra mor. Kære Andrea, kære, dejlig, særlig Andrea. Jeg elsker den måde, du bare er dig selv. Du er en fuldstændig unik, dejlig datter med en fuldstændig krølle hjerne indimellem, og det elsker jeg dig for. Og jeg ved, at du kan være en... Det har vi sammen, ja. Bliv ved med det. Du skal ikke finde dig noget som helst. Tro på dig selv. Du er mega sej, og du kan. Og jeg kan blive borgmester. Så kan du også. Kære Andrea, tusind tak for i dag. Jeg håber, du har nydt din konfirmation lige så meget, som vi nød vores. Så sidder vi her med Møller. Andrea, utrolig mange tak, fordi jeg måtte komme med til festen og være en del af dagen. Og hvis jeg skal give dig et lille bitte råd til din rejse frem i livet, flyt hjemmefra. Kom nu. Kom væk herfra. Kom nu. Det er din eneste chance. Lyt til mig. Så sidder vi med Lars. Og et godt råd, det er, at det man ikke ændrer ved sit liv, det vælger man. Det er værd at tænke over. Hej Andrea. Et godt råd kunne være at nyde livet,
tage nogle chancer og aldrig sige nej til nogle gode oplevelser. Og så bare hygge dig og gør ligesom de andre i din dejlige familie. Ha' det godt, og ja, nyd livet. Ej, kan det glemme. Hej Andrea, det er de to søstre. Må vi? Hej Andrea. Ej, den her vej.